Hej og så velkommen til nogle videoer på min YouTube kanal. I dag så laver jeg en genbrugsvideo, eller en miljøvideo kan man også kalde det. Hvor jeg ligesom er herude med et lille, som jeg ved ikke hvad man vil kalde det. Altså der er vejer bare bag mig, og der er noget genbrugs halløj ting her. Og det er også lige det jeg kommer ind på senere. Men altså først skal jeg sige, at der er jo så mange planlagt der var arbejde, forurening af biler, forurening bare generelt af fabrikker og sådan der. Og det er derfor vi hjælper med dem her. Det her, det er en sådan papir og glas, som du kan putte herinde. Og så ligesom sætte det vist til genbrug. Du kan også tage de der flaskeautomater. Men hvis du kan finde en, så er de her de overalt i Gentofte. Så hvis du bor i Gentofte eller i København, eller bare et sted i Danmark, så kan du genbruge dem i dem her. Fordi rent by, det er noget vi kan lide. Og hvis du bare har andet skrald, så kan du smide det ud i en skraldespand. Ja. Og hvis du nu gør det, og du også vil gerne gøre mere for vores miljø, så kan du også bare bruge din hånd. Du skal tage din hånd, tage en handske, latex handske, tage en pose, gud, samle skrald. Og så bare samle skrald og mere skrald. Så meget skrald du kan, og hvad kommer der her? Ja. Det der, det er et tegn på forurening. For der kommer flere og flere sådan nogle der lastbiler og bare almindelige biler. Og selvom de selvfølgelig siger, at de forurener mindre, så forurener de stadigvæk jo. Selvom det er bare en lille smule, så forurener de stadig. Og jo flere biler der kommer i verden, så i helhed vil de forurene meget. Så altså, så længe de forurener, så forurener de, og så er der ikke noget med det. Så kommer også de der hybridbiler, halv el, halv benzin, men det forurener stadig ikke, så. Så også elbiler, så vil jeg sige, altså, det er nok det mest positive svar på, hvad vi kalder en miljøvenlig bil. Ja, så er der også kommet de der, jeg ved ikke om de kommer endnu, men altså, jeg ved det faktisk ikke, jeg har bare hørt om det, men jeg har ingen idé om det, men der er sådan noget med printbiler. Som du også har været at snakke om, jeg ved det ikke. Jeg tror det ikke, jeg tror ikke der kommer en printbil. Jeg tror de er i gang med at udvikle nogen. De forskellige firmaer, Peugeot, Folkevogn, BMW, Mercedes, hvad ved jeg, Toyota, Kia, Ford, ja. Okay, og der, det larmer virkelig meget herude, det er derfor, altså hvis I kan høre min stemme så godt, så er det fordi det larmer ekstremt meget. Som sagt, vi er ude på en byggeplads, så ja. Men altså igen, bare kan du selvfølgelig også bare bruge dit kloge hoved og finde en eller anden verden som spændende opfindelse. Men ja, okay, men hvis du nu ikke er det helt kloge hovedet, den skarpeste kniv i skuffen, så kan du også bare, som så mange andre, bare gå som et skrald. Alle takter. Bare gør det. Det skader aldrig. Det skader ikke dig. Det skader ikke din nabo. Det skader ikke verden. Tværtimod, det gør dig til et bedre menneske. Det gør din nabo til dårligere menneske, og det gør verden til et bedre sted. Ja. Jeg ved ikke lige, hvad jeg laver min hånd. Okay. Men så har jeg heller ikke så meget andet at sige. Altså det er faktisk ret, jeg må indrømme, det er faktisk ret godt værre. Jeg tror også, det er noget med klimaforandring at gøre. Altså, jeg tror lige, jeg så en due flyve ind i en busk. Fuck. Nå. Okay.
mærkeligt. Ja. Okay, men altså, så havde jeg heller ikke så meget andet. Eller så er det også slutningen på den her video. Like den her video, hvis du kan lide den. Subscribe mig gerne min kanal. Og bare like den her video, hvis I er... hvis I også synes, at det er en god idé, at man skal gå ud og samle skrald. Så like videoen. Og subscribe min kanal, så jeg kommer på 500 abonnenter. Det vil være virkelig, virkelig sætte stor pris på. Bare sig til alle, de skal subscribe på min kanal. Ja. Nå, vi ses.